Ja, vi siger hej til nogle gæster i dag. Der er en, der hedder Freja, der er en Lea-gruppe. Nå, ja, vi starter med Freja, og hun laver gymnastiske ting, tror jeg nok. Det var sådan nogle, ja. I får det jo at se. Her kommer hun. Nogle springgymnastik-tricks, tror jeg. Jeg siger 3. Jeg siger 2. Jeg løber hurtigt. Jeg siger 3. Jeg siger 2. Jeg siger 1. Jeg siger løb. Det kan man da kalde for gymnastik. Nu går jeg over til noget danseværk. Jeg vil danse noget for jer, mens jeg synger. Det skal nok blive godt. Who never never chance for me. Clapping my fingers when they're on a tree. I'm never driving a bigger left side. Cause I never try me. This is right. Who never never abandoned on me. Ikke så god. Det kan man vist kalde for lidt uheldig træning. Nå, vi går over til, Mads, hvad sagde du? Ja, nu nærmer vi os slutningen af aftenshowet i aften, og jeg mangler lige vejrmeldingen. I morgen der bliver det skyet med en lille bitte smule sol, og ja, jeg tror, i overmorgen. Hørte jeg et skrig? Nå, jeg må vel skære ned på gyserfilmene. Der går faktisk en zombie-betjent af en slags, som elsker sko af en slags, går rundt. Det har vi hørt fra en lille pige. Hun var meget ked af det, men jeg tror ikke, hun mener det selv alvorligt, men hej. Og jeg er så småt i gang med at tømme hele verden. I dag skal vi anmelde om, at hun går en bil, som der går rundt simpelthen og leder efter sin film. Han kan ikke finde det sted, han er til, og derfor går han rundt i alle mulige scener, man optager. Det var ikke filmer.